aflevering af Linnea Eriksen. Jeg vil gerne bevise sætningen, arealet under grafen er det samme som integralet af f af x, som også kan skrives a mærke x er lig med f af x. Og dette vil jeg bevise ved brug af tretrinsreglen. Og her skal jeg bruge et koordinatsystem, hvor vi har en kontinuær linje, som har funktionen f. Og her har vi nogle punkter, som hedder, vi har et startpunkt, som hedder a, og vi har et punkt, som hedder x. Det er vores første punkt. Og så har vi et andet punkt, som hedder x plus delta x. Dette x-punkt har en y-værdi, som hedder f af x, og det samme med x-værdien, som også har en y-værdi, det hedder f x plus delta x. Og i vores første trin, der skal vi lave et udtryk for hældningskoefficienten. Og det lyder delta a divideret med delta x, som er det samme som a x plus delta x minus a x. Det er en mere udvidet forklaring på, hvad dette kan være eller betyde. Og de her to punkter er vores to y-punkter, vores y2 og y1, divideret med vores to x-punkter, vores to x-værdier, x2 og x1. Og i punkt 2 vil vi reducere det her udtryk. Men da dette udtryk er det øverste er for konkret, kan vi ikke gøre så meget ved det, så vi skriver det samme. Men hernede er det en plusparentes, som har reglen, at den hæves, og det gør så, at x-værdierne går ud med hinanden, og vi har derfor delta x. Det betyder, at de her to punkter er det samme som delta x. Inden vi går til trin 3, skal vi lave en mellemregning. Denne mellemregning går ud på at vise, at dette kun kan gå med selve f, vores f af x her, når man tager delta x gående mod 0, som vi gør senere. Og nu skal vi vise, at for at gøre det tydeligere, at når man siger det her areal, for at vise, hvilke nogle arealer, som er størst i denne, hvor vi skal have 3 udtryk, og arealet for en for en kvadrat er højde gange bredde, så vi skal have vores højde, som er f af x gange vores bredde delta x, og så har vi denne her formel eller funktion,
Og så har vi det større areal her, som er større end de her to arealer, som har højden f af x plus delta x og bredden delta x. Nu skal vi lave en reduktion af det her for at få f af x til at stå alene. Så vi dividerer med delta x under dem alle sammen. Det går ud. Undtagen i denne her. Fordi når vi skal lade delta x gå mod 0, så ja. Som er mindre end f af x. Og så dividerer vi med delta x. Og de går så ud med hinanden. Tilbage har vi f af x og delta a, som det her er det samme som dette. Delta x. Og f x plus delta x. Her i trin 3 skal vi lade delta x gå mod 0. Så derfor sætter vi 0 ind på delta x plads. Og i dette tilfælde bliver f af x, det bliver bare til f af x. Da der ikke er noget delta, og så er der ikke nogen 0, og så er det på delta x plads. Her bliver det bare til a minus ax. Og når vi putter 0 ind på delta x plads, bliver det bare til f af x. Så det betyder, at man presser den her så meget sammen, så når man siger a her, x, a-mærke x, som er lige med lim, som er et andet, det er en forkortelse af grænseværdien, og så sætter man denne funktion ind, plus delta x minus ax divideret med delta x. Og det var her, hvor vi også sætter 0 ind på delta x plads, som jo bliver til f af x. Så kort sagt er udtrykket a mærke x lige med f af x.